Ankara, forstyrret af Bediüzsamans aktiviteter i Kastamonu, forviser mesteren tilbage til Isparta. Således begynder den anden Isparta-periode mellem september 1943 og oktober 1943. På vej fra Kastamonu til Isparta gørs der et stop i Ankara. Ankaras guvernør på det tidspunkt, Nevzat Tandoğan, indkalder Bediüzsaman til sit kontor og forsøger at tvinge ham til at fjerne sin turban og bære en hat. Bediüzsaman, meget bekymret, vendte sig mod guvernøren og sagde: "Hej Usle, jeg repræsenterer dine forfædre for 1000 år, enda til Danvold. Jeg er en af deres arvinger. Din handling er vilkårlig og blasfemisk," siger han, og forbander derefter: "Må du lide konsekvenserne." Denne forbandelse går i opfyldelse den 9. juli 1946. Guvernør Nevzat Tandoğan vil begå selvmord med sin pistol.